I den her video der vil jeg vise, hvordan vi kan lave små pongponger med en gaffel. Det første jeg gør, det er lige at klippe et stykke af mit garn her. Og det her garn, det er ret tyndt, så det ligger altså dobbelt, fordi at jeg skal stramme rigtig meget om lidt, når jeg skal lave en knude med det. Så lægger jeg det ned over min gaffel, sådan her. Og det skal vi altså bruge til knuden senere. Så tager jeg noget mere garn, og så går jeg simpelthen bare i gang med at vikle det her garn rundt om gaflen. Og når jeg vikler rundt her, så prøver jeg altså at holde det nogenlunde samlet, så det ikke kommer til at fylde hele højden på gaflen her, fordi så bliver det altså lidt svært at få strammet det godt sammen til sidst. Nu har jeg fået viklet et godt tykt lag rundt om den her gaffel. Så klipper jeg mit garn, og så har vi jo den her tråd, vi lagde ned om gaflen til at starte med. Der hiver jeg den bagerste ind igen her, sådan der, og så binder jeg en knude. Og når jeg binder den her knude, så vikler jeg garnet rundt om en gang, ligesom når man binder en almindelig knude, og så gør jeg lige en gang til, så den bliver altså viklet 2 gange rundt, og strammer rigtig, rigtig godt til hernede. Og når jeg synes, at jeg har fået strammet det godt sammen, så binder jeg lige nogle flere knuder, så det ikke går op. Får lige en til. Sådan der. Og så hiver jeg det af gaflen. Så skal jeg have klippet de her sider her. Så der går jeg ind med en lille skarp saks og begynder at klippe her. Og på den anden side. Nu har jeg fået klippet alle trådene over, og så kan man jo godt få den tanke, at den her pongpong jo overhovedet ikke ligner den her. Men det er altså fordi, at de skal til frisør. Så allerførst, så runder jeg den lidt, altså jeg giver den ikke en fin stusning, men bare lige sådan en grov stusning, og får rundet den her pongpong til. Og når jeg lige har klippet det værste af, så kommer det hemmelige trick. Fordi det jeg så gør med den her pongpong for at få den til at blive rigtig fluffy, det er at jeg damper den. Og det kan man gøre med, hvis man har en steamer. Det som jeg gør, det er at jeg smider noget vand i en gryde og lægger en si i, og så smider jeg simpelthen de her pongponger ned i. Fordi så åbner enderne på garnet sig, så det får sådan et fluffy udtryk, som denne her pongpong har. Så jeg damper den her, og så giver vi den en finstusning bagefter, og det kan man med fordel gøre, hvis man skal bruge flere pongponger, så lave dem alle sammen, damp dem og finstus dem, når man har dem alle sammen, sådan så at de får samme størrelse. Nu har min pongpong ligget i en si og rystet godt rundt, sådan så at den fik damp over det hele, så nu er den altså klar til en rigtig god stusning, og nu kan jeg se, at det er faktisk lidt nemmere at se, hvor at man skal studse den, hvor der er noget, der stikker ekstra langt ud, og så få den rundet flot.